kraft er nøjagtigt lige så stor som den anden kraft, så er der ikke nogen resulterende kraft, der virker på hårbørsten. Så derfor flytter den sig ikke. Det var Newtons første lov. Ikke? Det er nemt. Nu vil jeg udføre et arbejde. Jeg vil løfte denne hårbørste med mine musklers kraft. Og for at udføre dette arbejde har jeg brugt noget energi. Og den energi, den er kommet fra, hvad jeg har spist i løbet af dagen. Den energi, jeg har brugt til at udføre dette arbejde, den har hårbørsten faktisk fået. Vi kalder det potentiel energi, fordi nu er den kommet 2 meter væk fra der, hvor den helst vil være, nemlig nede på gulvet. Naturen vil altid hjem. Så den energi, som hårbørsten har fået, kan vi godt få igen, hvis vi indretter os efter det. Vi kan for eksempel sætte en lille snor i hårbørsten, og så rundt om en lille hjul, og når den så vil hjem, så kan den få lov til at udføre et arbejde. Den kan nemlig løfte et lod. Eller vi kan sætte den til at trække en lille dynamo herop og lave strøm. Det ved man fra vandkraftværkerne, når noget falder ned, kan det udføre et arbejde. Hvis vi ikke gør det, så betyder det, at al den energi, hårbørsten har, bliver brugt til at accelerere den ned mod gulvet, og det er der, de 9,8 meter per sekund i anden kommer ind. Jeg tæller til 4, og jeg slipper den på 3. 1, 2, 3, 4. Og med dette brag ramte denne hårbørste dette gulv. Og hvis vi havde udført eksperimentet omhyggeligt, så havde det taget præcis 0,66 sekunder. Hvad betyder det for os? Ja, det betyder, at al den energi, som der er blevet brugt til at modarbejde tyngdekraften og flytte den 47. etage af bygning 7, 186 meter op i luften i 1987, al den energi bliver brugt til at accelerere den 47. etage ned mod jorden, som I lige har set. Det vil sige, hvis der bliver udført andet arbejde, så er det ikke tyngdekraften, der udfører dette arbejde. Så skal vi se os omkring efter andre kilder til den energi, som der skal til at udføre dette andet arbejde. For eksempel at rive bygningen fra hinanden. Se, den her konklusion er fuldstændig uomgængelig med hilsen fra Galilei og Newton. Lad os se lidt på, hvordan sådan en bygning er indrettet. Men først vil jeg lige gøre opmærksom på, at hvad vi har praktiseret her de sidste 10 minutter, er i al beskedenhed og ydmyghed naturvidenskab. Fordi vi har i fællesskab gjort observationer. Vi har observeret, at bygning 7 falder i frit fald de første 2,3 sekunder. Så pakker bygningen sammen. Vi har set hele bygningen begynde at falde samtidigt. Amerikanerne kalder det sudden onset. Den ligger stille, og så går den direkte i frit falds acceleration. Kurven knækker rent. Vi har set, at bygning 7 falder fuldstændig symmetrisk ned. Der er ikke noget af den ene side eller den anden side. Bygningen går fuldstændig symmetrisk ned. Vi har set, at bygningen falder helt ned. Der bliver gjort rent bord. Der er ikke noget, der stikker op. Slut prut finale. Så kan det godt være, at nogen af jer har haft et anstrengt forhold til jeres fysiklærer. Og det stiller jeg mig meget forstående overfor. Men vi kan alle sammen tælle til 3, ikke? Så lad os lige minde hinanden om, der var 2 flyvemaskiner, men der var 3 skyskrabere. Bygning 7 blev ikke ramt af noget fly. Det gør det lidt nemmere. I første omgang. Nu skal vi se på, hvordan bygning 7 var konstrueret. Det var det, amerikanerne kalder a steel frame high riser. Og jeg lægger ud med at bruge det amerikanske slangudtryk, fordi vi ikke har tilsvarende bygninger i Danmark. Vi bygger i beton. Stort set. A steel frame high riser, hvis man skal oversætte det direkte, så bliver det altså et højhus bygget op omkring et stålskelet. Og det er altså et hus, hvor der ikke er nogen bærende betonelementer. Selvfølgelig bruger man stål i Danmark også, men ikke deciderede bygninger, hvor der ikke som kun er stål. Så derfor bruger jeg det amerikanske slangudtryk, jeg synes, det lyder smartere, end et højhus bygget op omkring et stålskelet. Det lyder sådan lidt kluntet, ikke? Steel frame high riser, det er mere sådan. Og nogle gange så siger de bare, it's a steel frame. Og det betyder det, et højhus bygget op omkring et stålskelet. Men det er jo ikke ligegyldigt, hvordan det her stål er arrangeret. Så lad os se lidt på det. Der var inde i kernen af bygning 7. Det her er en typisk etageplan for bygning 7. Og inde i kernen af den, der var der 24 meget kraftige søjler. Vi kalder kernesøjler.
Og så ude i periferien var der 57 knap så kraftige søjler. De er så forbundet vandret, selvfølgelig med stålbjælker. Og så ligger kontorarealet, som er det område herude. De ligger som IKEA-hylder mellem de vandrette stålbjælker inde i midten, og så de vandrette stålbjælker herude. Og de bærer ikke andet end de mennesker, der nu er i kontorerne. Inde i kernen er der alle mulige tekniske installationer, nødtrapper, det meste er der elevatorer, strøm, vand, aircondition. Der var ikke gas i bygningen. Ja, vi har ikke noget billede af bygning 7 under opførelsen, som illustrerer det her design. Så nu viser jeg nogle billeder af tvillingetårnene, som var samme design, for I kan få nogle billeder med hjem på nethinden. De var sådan jo i runde tal, sådan cirka dobbelt så høje som bygning 7. Det kan være, det var derfor, der i runde tal var cirka dobbelt så mange centrale søjler, nemlig 47 styks herinde i midten. Det er det nordertårn, vi ser her, og så 236 søjler ude omkring i kanten. Og det her stadigvæk det nordertårn under opførelsen, som jeg viser, for I kan få et indtryk af dimensionerne af de her afsindige bygninger. Det her er jo bygningsarbejder. Og det er de centrale søjler, vi ser herinde. De var forskellige. Nogle af dem var ikke så store og massive som sådan en som den der. Nogle af dem var kæmpestore og massive som sådan en som den der. Det der var en box column. Det er en søjle der. Altså en kassesøjle. Men godstykkelsen på sådan en svend er stadigvæk 20 cm nede ved roden. Så spidser den lidt til, når man kommer derop af. Det her var en etageadskillelse, som vi skal se på om lidt. Det er her, at de PFE'er søjler blev samlet i moduler 3 og 3 og hejset op og så svejset sammen dernede. Vi skal lige se lidt på etageadskillelsen. Når noget skal en halv kilometer op i luften, så gælder det jo om, at det skal være så let som muligt. Og det ser lidt spinkelt ud, det vil jeg indrømme. Nedenunder, der var der sådan et stålskelet, og så ligger der tværs over, det kan man ikke se, en tynd stålplade. Og ovenpå den var der støbt beton i en tykkelse mellem 10 og 18 cm, alt efter hvad det var for et kontor. Og det er det beton, der var i bygningen. Totalt ca. 90.000 tons. Så er det boltet fast herude, og det var der, som man gik rundt på de der. Det er et gulv. Ja, det kommer til senere. Tilbage til bygning 7, hvor jeg ligesom skal illustrere, hvordan sådan en facade kunne tænke sig at se ud. Den ser vi her. De lodrette streger er selvfølgelig de PFE'er søjler. Og så er de forbundet vandret med stålbjælker til sådan en myggenetsagtig struktur. Nu blev bygning 7 ikke ramt af noget fly, men derfor kan vi jo godt filosofere lidt over, hvad der sker med et myggenet, hvis man jager en blyant igennem. Så kommer der et hul, og myggene flyver ud og ind, hvis de er kloge nok til det, men så sker der ikke mere. Og det samme med bygning 7, hvis der ryger en flyvemaskine igennem der, så sker der ikke mere. Det skal I se et eksempel på om lidt. Det er bunden af kernen her. Det her billede, en tegning, som kunstneren har lavet af bygning 7, hvor han eller hun har fjernet alle døre, alle vinduer og alle gulve. Og det vi har tilbage, mine damer og herrer, er et gigantisk klatrestativ på 186 meter. Og det er det, der er historien. Der er ikke nogen bærende betonelementer i den her bygning. Der er kun stål. Og det er det her. Det er den her, vi ser falde sammen i frit falds acceleration. Så, vi har gjort de her observationer. Vi stiller, synes jeg, det relevante spørgsmål. Hvordan kan det være, at den her bygning er styrtet sammen? Det første sted, hvor man skulle forvente, at der kom antydning af et svar, var fra en parlamentarisk kommission, som kom i juli 2004, som kongressen havde nedsat. Der ser vi disse ni herrer og denne dame ved forelæggelsen af 738 sider rapport, der i foråret lover at beskrive alt, hvad der foregik denne dag. De nævner ikke bygning 7. Nu kan vi godt få lidt mere luft igen, ikke? De nævner ikke bygning 7, så det fik vi ikke meget ud af. I stedet for så sætter vi vores lid til en institution, der hedder The National Institute of Standards and Technology. Og det er, kan bedst sammenlignes med Teknologisk Institut herhjemme. Vi har en afdeling ude i Høje Tostrup, og så har vi en
Aarhus. Og hvis der er nogen af jer, der er beskæftiget inden for den tekniske del af samfundslivet, så ved jeg, at Teknologisk Institut tager sig af alt, hvad der hedder standardiseringer og målinger og kalibreringer og alt sådan noget inden for den tekniske del af menneskelig aktivitet. Men National Institute of Standards and Technology er meget mere end det. Blandt fagfolk, der forkorter vi den NIST. N-I-S-T. NIST er meget mere end det. En kæmpe stor institution med mellem 5.000 og 6.000 akademiske ansatte, der forsker inden for alt muligt andet end lige elektricitetsregulativet. Og det er vigtigt for hvor den videre færd, at I skal vide, at NIST er ikke en uafhængig akademisk institution. Den hører under Handelsministeriet. Og jeg ved i USA, når der kommer en ny præsident, så rydder man hele bulen. Alle embedsmændene bliver sendt hjem, og så kommer der faktisk 36.000 nye embedsmænd ind hver fjerde år. Og det sker også for direktionen i NIST, den er politisk udnævnt. Og der er et kontor, nej, der er faktisk tre kontorer, der screener alt, alle rapporter, der kommer ud fra NIST, for at tjekke, om der skulle stå noget, som er i modstrid med regeringspolitik. NIST fik i 2002 i alt $20 millioner, og i opdrag at komme med en teknisk redegørelse for sammenstyrtning af de her tre skyskraber. Det første, de gjorde, det var at dele entreprisen. De siger, at vi tager lige bygning 7 og lægger den lidt til side, og så koncentrerer vi os om tvillingetårnene. Vi ved, at de arbejdede på 7'eren lige fra starten, men det er i efter ligegyldigt. Rapporten om tvillingetårnene, den kom i september 2005, og den vil jeg ikke sige noget om i første afdeling. Vi vender tilbage til den i slutningen af anden afdeling, hvilket I vil forstå, når vi kommer så langt. Bygning 7, vi koncentrerer os lidt om den. Rapporten om bygning 7 blev udsat igen og igen. Hver halve år, så sagde de, at den kommer om et halvt år. Den kommer om et halvt år, og det blev de ved med indtil efteråret 2008, hvor de ikke kunne holde den længere. Og så kom der en forlig rapport i august, og vi fik 2 uger til at kommentere den. Det er ikke særlig lang tid. Og så kom den endelige rapport i begyndelsen af oktober. Det er dem, vi skal forholde os til. Her ser vi forsiden af den her rapport, som er til at læse, hvis man er til den slags, og hvis man kan holde det ud. Fordi jeg vil ikke tøve med at karakterisere den som et akademisk svindelnummer, et akademisk bedrag. Og det skal jeg ikke trætte jer med, fordi det er jo sådan lidt insightet. Alle de beskidte tricks, undladelser, udladelser, fejl, så de begår undervejs. Det, der betyder noget for os, og som er til at gå til for almindelige mennesker, det er NIST's 2 hovedkonklusioner. Den første er, at den mekaniske beskadigelse af bygning 7 var ringe og havde ikke afgørende betydning. Og hvorfor siger de det? Ja, på det her tidspunkt var der gået 7 år fra begivenheden skete, og så til deres rapport kom. Og i den mellemliggende tid havde der været rig lejlighed til at filosofere over, hvorfor bygning 7 måtte være styrtet sammen. Og der var faktisk flere forklaringer i omløb. Og en af dem, det kan man godt synes er rimeligt, når der står sådan et tvillingetårn og styrter sammen lige ved siden af. Hvad vejede det? Et konservativt gæt, som jeg selv kan stå inden for, det er 320.000 tons. Lad os sige det. 320.000 tons tvillingetårn, der står og styrter sammen, så kunne man jo godt forestille sig, at måske jorden har rystet lidt, eller så fundamentet i bygning 7 er blevet ødelagt, eller alt det ravelse, der bliver kastet ud fra tvillingetårnene, måske havde ødelagt bygning 7 så meget, som står og skørter sammen med sig selv 7 timer senere. Det er ikke rimeligt, at sådan en reaktion skulle være 7 timer undervejs. Og det behøver vi ikke spekulere over, fordi NIST siger selv, og det er korrekt, at den mekaniske beskadigelse af bygning 7 var ringe og havde ikke afgørende betydning. Det behøver vi ikke bruge mere tid på. NIST siger derimod, at bygning 7 styrtede sammen, primært på grund af almindelige kontorbrænde. Ja, der var brænde i bygning 7. Jeg vil lige løbe igennem et par billeder, så I får en forestilling om, hvad det drejer sig om. Det første billede, jeg viser jer her, er fra det sydvestlige hjørne, som vi ser her. Og grunden til, at jeg viser det, det er, fordi det er faktisk den eneste dokumentation på, at der hele taget var brand på sydsiden. De her tal refererer til nummereringen af etagerne. Så på det her billede kan vi se, at der har været brand her på den 29. etage. Den er gået ud. Det brænder stadig på det kontor her.
på den 30. etage, brænder det på hjørnet her, og så måske også et stykke ind på sydsiden. Det er derfor, jeg viser det billede her. Men den her brand lige præcis, den går ud inden klokken 1, så den er ikke særlig interessant. Men jeg synes, den skulle med for fuldstændighedens skyld. Mere vigtigt afgørende er det selvfølgelig, hvad der foregår i løbet af eftermiddagen. Så her er vi tilbage på, det er den modsatte facade, det er østfacaden, vi ser der, 12., 13., 14. etage. Og her kommer et nærbillede, og der kommer en tidsangivelse, klokken er 2:30. Det er altså det sydøstlige hjørne, vi har her. Jeg skal hilse og sige, det er ikke noget, der imponerer garvede brandmænd. Under normale omstændigheder, når der er brand i sådan et højhus, så går brandmændene op og slukker branden, og så går de hjem igen. Det skete ikke her. Jeg skal sige her, at de små tal refererer til nummereringen af de PFE'er søjler, som ligger inde under facaden. Kommer vi til om et øje. Dem får vi brug for om lidt. Et kvarter senere, det er nordfacaden, vi ser her. Det er den samme side, som jeg ser videoerne fra. Der er der på den 12. etage, det var den samme etage, vi havde rundt om hjørnet lige før. Der dukker der en brand op et stykke ind. Det samme nede her på den 7. etage, dukker der en brand op. Her er sådan nogenlunde midt på. Igen et kvarter senere, branden på den 12. etage har bredt sig både mod vest og mod øst. Den går ud i den østlige ende om et øjeblik. Hernede på den 7. etage er der kommet en satellitbrand lidt længere mod vest. Igen et kvarter senere, det kan godt være, det er svært at se. Der er ikke så meget knald på den lampe her, det beklager jeg. Men her på den 12. etage har den gået ud i den østlige ende. Den bevæger sig stadigvæk mod vest. På den 7. etage flytter den sig også stadigvæk mod vest. En time senere er vi tilbage på det sydøstlige hjørne, hvor vi var før. Mens vi har været væk, har branden her på den 12. og 13. etage, den er gået ud. Også mens vi har været væk, har der været en brand på den 8. etage, den har jeg ikke vist jer. Og her oser det stadigvæk ud fra det her kontor, og så kan vi se en masse røg her omme bagved. Og så er der nogle gange, der spørger, hvor kommer den røg fra? Ja, noget af det kommer fra bygning 7. Altså, der er ikke nogen, der stiller spørgsmål om, at det osede ud af bygningen. Men meget af den her røg kommer faktisk fra World Trade Center 5, som lå omme bagved. Og nu skal jeg se, hvordan den ser ud på det her tidspunkt. Ja, det her er som sagt World Trade Center 5. Fordi jeg bare synes, at jeg skulle se en brand. Ikke at det betyder noget. Det betyder faktisk ingenting. Men den er jo lidt sjov, fordi det er faktisk en steel frame. Og det er World Trade Center, og det brænder, og den styrter ikke sammen. Men den var kun på 9, den er faktisk udmærket. Og sammenfattende kan jeg sige, der blev observeret brænde på i alt 10 etager. De fire af dem er gået ud inden klokken 1. Mellem klokken 1 og klokken 2 er der ikke nogen brænde observeret, og så begynder der at brænde igen efter klokken 2 på i alt 6 etager. Det er dem, jeg har set her. Altså spredte småbrænde. Så spredte småbrænde var der. Så på nogle hjemmesider kan man læse, at bygning 7 var et brølende inferno i 7 timer. Det er simpelthen løgn. Der var spredte småbrænde. I øvrigt, så gør det ikke nogen forskel, hvor meget det brændte. Fordi nu kommer vi til en anden egenskab ved naturvidenskab, som jeg skammer mig faktisk lidt over at gøre opmærksom på. Nemlig, at naturvidenskab er baseret på erfaring. Selvfølgelig. Ligesom alle håndværk er, eller menneskelig adfærd i øvrigt, er baseret på erfaring, så når man kommer med en ny hypotese, så skal man henvise til erfaring, det vil sige, at man skal henvise til nogle observationer, man har gjort, og at det er sket før. Så når NIST kommer med påstanden her, om den her bygning er styrtet sammen på grund af brand, så skulle man forvente, at de straks ville komme med eksempler på højhuse, som steel frame high-risers, som var styrtet sammen på grund af brand. Og som det anstændige menneske, jeg bilder mig ind at være, skulle jeg nu vise jer nogle billeder eller nogle videoer af steel frame high-risers, som var styrtet sammen på grund af brand. Men det kan jeg ikke. Af den enkle, simple grund, at det aldrig er sket i verdenshistorien, før eller efter 11. september 2001, at højhuse er styrtet sammen på grund af brand. Og det sker, den officielle historie er jo, at det sker 3 gange på den her dag, ikke? Nemlig først tvillingetårnene, og så bygning 7. Det er ikke fordi, der ikke har været brænde i højhuse. Mange. 400-500 stykker, så det er slag på tasken. Og nu løber vi lige igennem et par billeder her, sådan nogle brænde, så jeg ligesom kan få
en forestilling om, hvad vi snakker om. Og hvis I er med, så kan vi betragte hver brand som et eksperiment. Det er kynisk, det ved jeg godt, men det er det, vi gør alligevel her, fordi bagefter vil vi gøre en observation. 1991 Philadelphia hervede i 18 timer at rydde 8 etager. Bagefter gør vi observation. Bygningen blev stående. En anden berømt brand, First Interstate Bank i Los Angeles 1988, ud af kontrol i 3,5 timer. Det brænder faktisk ganske lystigt her. Jeg har selv læst et resume af brandrapporten, der stod, der var ikke sket nogen skade på de bærende elementer af bygningen. Mere nutidigt. Hovedstaden i Katar hedder Doha. Det brænder ganske lystigt her i den her high-riser. Observation. Bygningen blev stående. Caracas, Venezuela 2004. Hervede i 17 timer over 26 etager. Observation. Bygningen blev stående. Og det er noget, man morer sig med i de varme lande her. Jeg kan ikke lade være med at tage de her to med, fordi for lidt over 2 år siden, det er faktisk næsten på dato her, var der et hotel nede i Dubai, som kunne hjælpe med at hedde The Torch. Og hvis nogen af jer har fulgt med i engelsktimerne, ja, der er nogen, der morer sig her, fordi det betyder faklen. Og den så sådan der ud. Den er dobbelt så høj som bygning 7. Observation, bygningen blev stående. Og det er noget, man morer sig med i Dubai, for det er nytårsaftensdag for 1,5 år siden, eller lidt over, også for 2 år siden, i 2017. Der var der et andet hotel, der hed The Address Hotel, som så sådan der ud. Observation, bygningen blev stående. Har der ikke været større brande i World Trade Center tvillingetårnene? Jo, det har der. Og mange småbrande. Fordi dengang måtte man jo ryge. Og hvis nogen kan huske det. Og så skete det jo fra tid til anden, at der var en eller anden, der skøjede smøgen i papirkurven. Og så kom brandfolkene. Der var faktisk brandfolk på vagt 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen. Så kom de og slukkede det. Men der var også større brande. Den ene af de største var allerede 1975 i Nordtårnet. Vi har ikke nogen billeder fra den her begivenhed. De er en eller anden grund forsvundet. Men det her er en artikel fra New York Times. Jeg ved godt, der står 6 etager deroppe, men den var faktisk over 10 etager og varede over 3 timer. Og når der har været en brand i sådan et højhus, så ringer man til ingeniøren og siger, vær venlig, kom og kig på det her. Og så kommer ingeniøren og kigger på det, og hvis der så er nogle stålbjælker, der er faldet ned, eller bøjet, eller brækket, så skifter man dem ud. Men den rapport, der kom efter den her omfattende brand i Nordtårnet i 75, der står der, at branden har ikke foranledet nogen strukturel skade. Så der var ikke anledning til at gøre noget andet end selvfølgelig lufte ud, og så nye gulvtæpper, tapet på væggene, eller hvad man nu havde brug for. Så stod bygningen i 26 år efter den begivenhed. Jamen, sidder der måske nogen og tænker, at der aldrig sket, at der er en flyvemaskine, der røget ind i en steel frame high-riser. Jo! Og den historie handler om en af de andre markante profiler i New York skyline, nemlig Empire State Building. Vi er i slutningen af 2. verdenskrig. Japanerne og amerikanerne er stadigvæk i krig med hinanden, og en B-25 var den mest almindelige bombefly under 2. verdenskrig. Og piloten, som hed William Smith, han kom oppe fra Connecticut og skulle lande i det, der hed Newark Air Base dengang, som ligger her omme bagved. Og dengang, der kiggede piloten faktisk ud af vinduet, mens han fløj. Eller hun. Men det kunne den stakkels William Smith ikke denne morgen, fordi der lå en ærtetyk tåge over Manhattan. Så han får vild og hamrede ind i Empire State Building et eller andet sted heroppe, som jeg ikke er helt sikker på, hvor er. Det var på 79. 20. etage, skulle jeg hilse at sige. Muligvis er det over på den anden side. Det ser ud som om røgen kommer derfra. Men det er altså et billede af hullet. Og bang, sagde det. Og branden blev slukket. Og en uge efter, der var folk faktisk på arbejde på de etager, som ikke var direkte berørt af kollisionen. Og hvis nogen af jer har været i New York, eller kender nogen, der skal derover, så vil de se, at Empire State Building bliver repareret og står der den dag igen. Så det er det, der sker, når en flymaskine ryger ind i en steel frame high rise. Hvad siger du? Der var ja, en B-25 er mindre end den Boeing 767, der røg ind i tvillingetårnet selvfølgelig. Men der var en frygtelig masse benzin ombord. Men det betyder jo ikke noget.
Nu vil jeg gennemgå det, som NIST kalder den mekaniske kollapsmodel. Og det er den serie af begivenheder, som NIST mener forklarer det, vi ser. Det er efter min mening er det ikke en forklaring, men altså det er et postulat af en serie begivenheder, som NIST siger skulle kunne forklare, hvorfor vi ser bygningen styrte sammen, sådan som den gør. Måske I kan huske fra de videoer, som jeg viste i starten, og specielt den tredje af dem, umiddelbart inden bygningen går ned, så kommer der et knæk i det penthouse, som ligger oppe på taget. Et kink kalder amerikanerne det. Penthouse er et, lad os kalde det et taghus. Hvis nogen har et bedre dansk ord for det, så er det okay. Penthouse er ikke nødvendigvis en lejlighed, men det er altså noget, der står oppe på taget. Det er et penthouse. Så det knækker, og så synker det ned i bygningen, inden hele strukturen som sådan går ned. Så hvis NIST vil ligesom gøre rede for begivenhedsforløbet, så bliver det nødt til at forklare det også. Og deres forklaring går så ud på følgende. Det her er faktisk en etageplan for bygning 7. Altså en lidt anden udseende, den jeg viste jer før, men det er fundamentalt den samme. Den er vendt på hovedet i forhold til videoerne, desværre. Det kan vi ikke gøre noget ved. Så det er nordfacaden, vi har her, og det er sydfacaden, vi har hernede. Så det her knæk, det her penthouse, som synker ned i bygningen, det lå over søjle 79, som står heroppe i den nordøstlige hjørne. Så siger NIST, at der på den 12. etage, herude i det nordøstlige hjørne, var en brand, som varmer de tværbjælker op, som ligger under den 13. etage her, og som binder sig, og som går ud til den tværbjælke, som forbinder søjle 79 med søjle 44. Når stål bliver varmt, så udvider det sig, siger NIST, yes. Så derfor udvider de her bjælker sig, så skubber de den tværbjælke ned, som forbandt 44 med 79. Så falder den tværbjælke ned, det er det, der er illustreret der. Der kan I se elevatoren inde i kernen, hvis I er interesseret i det. Så falder den her tværbjælke ned. Det er en illustration fra NIST-rapporten, det her. Så falder den ned og river et par etager med sig. Så er søjle 79, så har den ikke nogen sideværd støtte. Og bøje, så går den ned. Og så med den går taghuset op, som står meget højere op, går ned også. Og det er det, vi ser. Derefter breder den her lokale skade heroppe sig vandret igennem bygningen. Så hele kernen bryder ned, uden at man kan se det udenpå. Og når det så er sket, så knækker at de perifere søjler, og det er det, vi ser. Så går de ned. Det er en NIST mekaniske kollapsmodel. Er kernen styrter sammen først? Ja. Og så kollapser det andet ind over der? Ja. Derfor kan det være frit fald? Nej. De anerkender frit fald. Og det er faktisk vigtigt. De var hårdt presset for at skulle anerkende frit fald, fordi det står nemlig ikke i den forløbige rapport, som kom i august. Men så var der nogen af os, der meldte os til en briefing, som NIST gav, og rakte en finger i vejret og sagde, hvordan kan det være? Og så var de faktisk, undskyld, jeg bruger det udtrykket, hårdt presset, og så var de nødt til at indrømme frit fald, så det kom faktisk i den endelige rapport. Men det har ikke nogen konsekvens for den her model. De kan ikke forklare frit fald. Det står der bare, og så lader de som ingenting. Hvad gør NIST? De laver ikke eksperimenter, og det er vi kede af, fordi vi naturvidenskabsfolk elsker eksperimenter. I stedet for så benytter de sig af noget, der hedder computersimulering. Det vil sige, at de skaber en matematisk model af hele det klatrestativ, jeg viste jer før, ind i en computer. Og så lægger de en hel masse antagelser ind i strukturen, og så spørger de computeren, hvad sker der med den her struktur, hvis vi fjerner den tværbjælke, som forbinder søjle 49 med søjle 74, omvendt søjle 44 med 79. Hvad sker der, hvis vi fjerner den stålbjælke? Ekstremt komplicerede beregninger. De havde verdenshistoriens største Hewlett-Packard-computer, som stod bare sådan en enkelt beregning, bare 6-8 måneder. Jeg viser jer resultatet om lidt. Men før jeg gør det, så lad os lige fortælle, at jeg kalder det animationer, fordi I ved godt, at man kan få computer til at gøre